Børn læser og skriver i skolen, selvfølgelig. Men mange af dem er meget nysgerrige efter sproget, efter ord og bogstaver meget tidligere. De øver sig i skriftsproget, ligesom de øver sig med det talte sprog. Velkommen til Læsemagasinet. Denne gang skal vi se på, hvordan pædagoger de kan støtte og stimulere børns læsning og skrivning. Derfor er vi på besøg i børnehaven Parkhøj i København. Jeanette Mathern, vi har inviteret os selv på besøg her i din børnehave, eller der, hvor du arbejder, fordi I arbejder meget med at stimulere børns læsning og skrivning. Og det synes vi jo er spændende, men der er også nogen, der synes, altså skal børnene nu til at have lektier for i børnehaven? Ja. Nej, det skal de ikke. Men de skal stimuleres, sådan så at de bliver nysgerrige på bogstaver, og de bliver nysgerrige på, hvordan er man skriver, og hvordan er man sætter bogstaver sammen og leger med dem. Ja. Da jeg kom her i morges, der så jeg ude på døren, der stod der velkommen til Viola med store bogstaver. Ja. Og Viola, det jeg kan forstå, det er så hendes første dag. Ja. Men Viola kan jo ikke læse. Hvorfor skriver I det? Jamen det skriver vi dels fordi, at hendes mor og far kan læse det højt for hende, når hun kommer op til vores dør. Og hun føler sig velkommen, og de føler sig velkomne. Men vi skriver det også for, at de andre børn og de andre forældre kan se, at nu er der begyndt et nyt barn i børnehaven. Se, nu bøjer man ned her og tager. Jeg har været ude og fået lov til, at Viola at låne hendes glas. Ja. Det var ikke bare et, der stod Viola på, da hun kom. Hun fik lov til at vælge den, vælge farven. Og så lagde jeg mærke til, at der blev skrevet Viola, mens I snakkede om det. Ja. Det tager jo tid. Hvorfor gør I det? Jamen det gør vi, fordi at hun så bliver vant til at se sit navn. Hun bliver vant til at genkende de bogstaver, og når de bogstaver sat sammen, så er det hendes navn. Det vil sige, at når hun bliver tørstig, så ved hun, hvor hendes krop er, og så kan hun gå ind og finde den. Nu, når I nu sidder og arbejder, hedder det Storegruppen, hvor I så arbejder med bogstaver og med ord. Det er jo ikke skole, det I laver, men du har en plan med det. Ja. Jeg har snuppet en af dine opgaver med, men det kan vi lige vende tilbage til. Ja. Altså, hvorfor skal de sidde og lave S'er i modellere voks? Det skal de, fordi at de skal lære at forberede sig på, at, det er, at der er også noget, der hedder skole. Men hernede i børnehaven, der leger vi det. Der leger vi med bogstaverne, og vi leger med modellervoks. Så vi laver en lang pølse, som vi former som et S, eller en slange, om man vil. Og på den måde, så får de bogstavet ind i kroppen. Og når vi så næste gang taler om S, så har vi en reference til det, at vi har leget med det modellervoks. Ja. Og de farver tingene? Og de farver tingene, de får en fysisk opgave, et stykke papir, og det synes de er rigtig spændende. Så nogle børn, der er førskolebørn, de er meget begejstrede og optaget af at få en opgave, som vi kalder det, at lave noget, hvor de sidder og tegner et S eller en sol, eller hvad det nu kan være. Det vi gør, det er, at vi binder jo bogstavet op, så børnene får en erfaring med det. Så når de videre hen i skolen bliver præsenteret for S, så håber vi, at de kan tænke, ah, det har vi hørt om før. Ja, men jeg kan jo ligesom se det alle steder. Altså der, hvor vandkanden står, der står der vandkande, selvom de ikke kan læse. Ja. Og jeg så, da børnene kom, altså, så står de op på en skammel og sætter selv deres kryds ved navnet. Det tager lang tid, så jeg. Mm. Men hvorfor det? Jamen det er igen fordi, at børnene de lærer at finde deres navn på den her liste. Jeg skulle måske lige fortælle, det er sådan en afkrydsningsliste, vi har, som børnene står på den her skammel, når de kommer om morgenen og sætter kryds ud for deres navn, og de er kommet i børnehave. Og når de går hjem, så slår de en cirkel rundt om deres kryds, så er de gået hjem igen. Men det gør vi, fordi at de vender sig til at se deres navn, at de vender sig til, at der er bogstaver, og der er et mylder af bogstaver i den her mappe, fordi der er mange navne, men man vender sig til som barn at finde sit navn. I og heroppe, der står et S. En slangelyd. Og hvad er det for noget? Det er O. Og hvad er det? Det er O. Ja, det har vi nemlig arbejdet med. Her i børnehaven, der arbejder vi med bogstaverne, sådan som det nu falder naturligt i forhold til, hvilke aktiviteter vi har hernede. For eksempel så har vi lige haft OLU, Olympiske Lege. Og i den forbindelse så har vi lavet nogle ord med børnene, og de ord er jo så blevet sat sammen til ringe, og efterfulgt med et L,
som så bliver til OL. Og det er sådan, vi arbejder med. Så det passer ind der så det passer til ind. Det andet? Ja, lige præcis. Og den første gang, vi havde store gruppe, der snakkede vi om bogstavet F, fordi det så var første gang, at vi havde store gruppe. Mm. Og vi havde en fjer på bordet, og alle børn fik lov at vælge en fjer. Den farve, de nu havde lyst til. Og vi havde et flag på bordet, som... Og alt det skulle gerne gøre, at børnene knytter bogstavet til nogle erfaringer, de har gjort sig. Det er jo rigtig spændende, men så tænker jeg på, de der forældre, skal de til at have lektie for? Skal de have dårlig samvittighed, hvis ikke de arbejder med bogstaver derhjemme? Nej, det skal de ikke. Bestemt ikke. Vi gør det hernede, og det er ikke sikkert, at vi når hele alfabetet igennem, men det er ikke sådan, at vi beder forældrene om at gå hjem og supplere med det, vi ikke når hernede. Så bestemt ikke nej. Vi gør det som en del af en leg hernede, og forbereder børnene på, at de skal begynde i 0. klasse. Helpe Lander, nu har vi været på besøg i en børnehave. Du er også uddannet pædagog, men i dag underviser du pædagoger, og du er master i sprogtilegnelse. Ja. Du har med til at udgive, skrive den her bog, Sprog og Leg. S-O-L, Sprog og Leg. Og jeg har fået at vide, at den sælger som varmt brød. Det er noget, som mange nu er optaget af. Men et eller andet sted, så ligner det jo skole, det her. Hvorfor er det, at børn eller pædagoger skal arbejde med bogstaver og ord i børnehaven? Jeg tænker ikke rigtig på det som skole. Der er, man kan sige, at noget af det, vi så herude i institutionen, det var præget af, at det godt kunne ligne noget skole. Men der var også meget leg over det. Og det er også tanken, det skal være det, når vi taler om bogstaver i førskolealderen. Altså, jeg tænker også meget det her med, vi ved, at Lego, det er leg og kreativitet, men det er bogstaver også. Men ofte så tænker vi ikke over det, fordi at du og jeg, også vores forældre for den sags skyld, har mere tænkt, det er noget, der hører skolen til. Og det er nok noget, vi er nødt til at ændre på, fordi sådan er virkeligheden ikke mere. Vi ved, at børn langt, langt tidligere end nogensinde før ser bogstaver. Ganske, ganske små, opdager de her logoer og kender også ufattelig mange logoer i en meget tidlig alder. Altså det, at der står Lego, eller ja, det her eller McDonald's. En eller anden butik, man ved, at det her, det er det. Men også præcis netop, når nu jeg har taget Lego med ind i den her samtale, så er det noget af det, som børn genkender meget tidligt. De genkender det på deres tøj, hvis der er et mærke. Men netop det at få fortalt, at de her tegn, som de ikke ved hedder bogstaver endnu, at det er bogstaver. Det er vigtigt. Det er en naturlig tilegnelse, at man allerede meget tidligt får mulighed for at tale om det og genkender dem. Og det er også det, jeg kan se, du har ordkort der. Ja, jeg har lånt hos en børnehave, har jeg lånt sådan nogle ord, som man leger med. Det her, det var jo så Benjamins bogstaver. Han har ikke selv skrevet det, men det har han sammen med pædagogen. Ja. Og det fortalte han med meget stolt, at han hed Benjamin. Der er nogle institutioner, som er rigtig glade for ordkort, og det er børnene, der går der som regel også. Nogle de har også deres favoritordkort. Jeg har mødt flere børn, blandt andet en lille dreng. Han hed godt nok ikke Benjamin, det var Mathias, men han var meget glad for sit traktorkort. Så han havde sit kort, hvor der stod traktor på, og det kunne han godt finde på at lege med, ligesom hvis han havde haft en traktor. Og det kan man jo undre sig lidt over. Men han var fuldstændig klar over, at det var de her bogstaver, og det var det, meningen og indholdet var på det her kort. Se her, der er en mere, der hedder Sut, og en, der hedder Mor, også fra en børnehave. Ja. På et tidspunkt var jeg inde i en institution, og jeg ved, det har andre oplevet også. Der var en lille dame, jeg tror, hun var en 4-års penge, der sad med, simpelthen med sit kort oppe ved sit hjerte, og hun virkede sådan lidt trist, og jeg spurgte hende, hvad er der dog galt? Og så viste hun mig det her kort, og så siger hun, jamen jeg savner min mor. Mm. Så det var simpelthen, hun havde været hen og hente den hen i kassen, ja, og hente det morkort der. Og så kunne hun lige tage mor ind til hjertet. Ja, så kunne hun lige få lov til at tænke lige på mor et sekund og blive i godt humør igen. Se, du har taget nogle billeder med nogle tegninger og noget tekst. Ja. Jamen, det har jeg. Den her er lavet af en, der hedder Bibi, på 4 år. Og det er faktisk ikke en kongekrone, det her. Men hun har simpelthen skrevet mor. Og det er faktisk Bibis storebror,
der har vist hende, hvordan det ser ud bagefter. Og her har han skrevet det, før hun er begyndt at skrive. Og det har stedkommet, har i hvert fald en forskel fra den ene side af billedet til den anden. Det er jo, at herover har hun forsøgt at lave noget, der ligner. Og pludselig begynder det at ligne noget, der ligner bogstaver. Ja, fra kongekronen derover og til det der. Ja, fordi det her, det er jo kris-kras, hvis man kunne sige det. Skriblesprog er der også nogle skriblebogstaver. Det her, det er jo også fantastisk at lave skrible. Og ikke mindst, fordi du kan kun få ros. Og det er virkelig en god vej og indføring i det, at kunne holde på en blyant og begynde at skrive bogstaver. Og det er også det, man kan se her ved Sella. Sella er 3 år, og Sella har skrevet mange gode ting her. Hun har både fået skrevet sit eget navn. Det kan måske være lidt vanskeligt at se, men det er det, der står. Og som man kan se her, så har hun også været i gang med at skrive hendes lillesøsters navn hernede. Og det er virkelig indføring i det at begynde at skrive og lege at skrive. Men hvor er forskellen på det der indføring i at begynde at skrive, og så det at pæse børnene til at læse og skrive for tidligt? Jeg tror, at holdningen er, det er en holdning. Fordi der er jo ikke noget pæsning overhovedet. Så ville man i princippet også kunne... nu går jeg lige tilbage til Lego igen. Ja. Så kunne man jo i princippet også godt sige, at jamen, hvorfor pæser man børn med Lego? Altså for mig at se, er min holdning fuldstændig ens. Uanset hvad du introducerer børn til, så er det oplevelser, det er glæde, det er erfaringer, og det er den voksne, der faktisk er den introducerende, uanset hvad du introducerer et barn til. Så bogstaver er for mig lige så vigtige som Lego. Helvi Lander, tusind tak skal du have. Og så skal vi tilbage til børnehaven, hvor vi skal se dem læse op. De har nemlig et fast program hver dag, så læser man op sammen. I læser højt sammen med børnene hver dag. Det er altså noget, I har besluttet at bruge tid på. Ja. Og det er tydeligvis, at børnene de ved godt, at nu skal de hen og læse. Ja. Er det bare et eller andet, de læser? Eller hvordan finder du frem til, at det i dag skulle være Norge Alfons Åberg? Jamen det finder jeg frem til, at vi har været på biblioteket. Og, det er dig og børnene? Ja, det er mig og børnene, ja. Der har været en tur på biblioteket, så har vi lånt nogle bøger. Og der kigger jeg jo på, hvad er det for nogle bøger, der kan være interessante for de børn, vi har. Og også den aldersgruppe, de har. Det er jo en sammensat gruppe med børn fra knap 3 år op til 5,5 år. Så det skal ligesom være noget, der dækker bredt. Mm. Og det bliver sådan lidt forskelligt hver dag, sådan, så vi tilgodeser alle aldersgrupper. Men i dag, så er det en Alfons Åberg bog, hvor der er noget med at bygge i. Og det er fordi, at vi har også mange drenge i vores gruppe. Og det er lidt spændende for dem at høre. Så er det noget andet en anden dag. Da I sad og læste her, eller da du sad og læste, men så lagde jeg mærke til, at din finger kørte sådan hen under bogstaverne. Ja. De kan jo ikke læse. Nej. Hvorfor gør du det? Jamen det gør jeg for at vise læseretningen, altså hvordan at man læser. Og det er simpelthen det, så vender de sig til. Ja, så det er jo ikke noget med, at der står han. Nej, det altså, gør jeg ikke. På den måde gik du ikke ind i teksten, men det der lille diskrete, dine fingre, der smuttede der, du snakkede ikke engang om det. Nej, men det kommer bare helt naturligt, at det gør vi lige en gang, eller det gør jeg lige en gang imellem, og så følger børnenes øjne jo, hvilken retning, at man læser. Ikke? Ja, og det er tydeligvis, de ved godt, at altså, der er noget på billederne, og så er der også... Men det kommer jo ikke af sig selv, den der... Er det, sådan, har du det som en del af din plan, at det er det, de skal opdage? Ja, det er det jo sådan set, fordi vi vil gerne klemme på til, at de skal begynde at lære at læse, når de kommer i skole. Og så er der jo den her dyr på gården. Der så jeg to piger, der stod og kiggede i den og bladede i den, og så sagde de, det var ligesom ude på bondegården. Ja, det er fordi, vi har lige været på bondegårdstur her først på ugen, og i den forbindelse, der har vi lånt nogle bøger om dyrene på bondegården. Og det kan jo, altså det gør jo, at de bliver nysgerrige på, jamen, at det var de dyr, vi så, og vi bladrer i en bog, og vi kigger på nogle billeder. Ja. Så det er altså ikke, det at den lå inde på reolen sammen med andre, det er ikke tilfældigt. Det er fordi, I får det til at koble det med det, I øver, der arbejder det med. Det gør vi, ja. Jeg har set, måske det er min manglende viden, men altså, jeg tænkte, okay, man kunne læse op, når de sidder og spiser, og det gør I bestemt ikke.
Nej. Fik du sagt til mig. Ja, nej, det gør vi ikke. Nej. Fordi i vores spisesituationer, der skal børnene have lov til at sidde og snakke med hinanden. Og bruge ordene og bruge sproget. Og have noget socialt samvær sammen. Så der sidder vi ikke og læser op og skal være stille. Der er det rigtig vigtigt, at de føler sig set og hørt i forhold til hinanden, og også i forhold til os voksne, der er sammen med gruppen af børn. Men efterfølgende, når vi så har spist, og der er samling, så skal de være stille, når der bliver læst højt. Stille på den måde. De må gerne stille spørgsmål eller være begejstrede, og så kan vi tale om det, og vi kan også tale om, hvad det er for nogle billeder, der er i bogen, sådan så vi får sat ord på. Men nej, når vi spiser, så snakker vi og spiser. I bruger oplæsningen som en del af resten. Vi vil gerne berige børnene, altså med ord og med oplevelser og med billeder. Og det skal også falde naturligt, at man skal slappe af, og man skal lytte til en oplæsning. Sådan, at man, altså, der er noget, der starter, og der er noget, der slutter, og sådan er det med en bog. Og der er en masse historier og fantasier, og måske også nogle rigtige facts i sådan en bog. Så det, altså, det er ikke alene... det er gode oplevelser, ja. Men det er også, man vil noget med oplevelsen. Ja. Det vil vi gerne, ja. Ja. Snip, snap, snude, så er historien ude. Tip, tap, tynde, snart kan en ny begynde. Snart kan en ny begynde. Caroline Sehested, velkommen til. Tak. Du har skrevet Pædagogens Grundbog om børnelitteratur, og derfor har vi kigget på det sammen fra Parkhøj. Der bruger de hver dag fast, når de har spist, så går de ind og læser, og det er tydeligt, det glæder børnene sig til. Er det ikke meget at skulle hver eneste dag afsætte plads til at læse? Nej, det er det ikke, fordi at børnehaven skal blandt andet også hjælpe børnene til at lære nogle nye kulturer at kende. Det er ikke alle børn, der kommer hjemmefra, som ved, hvordan man indgår i sådan en læsesituation. Nogle gør. Nogle får læst op hver eneste aften. Men det er ikke alle børn, der gør det. Så derfor, jo mere man arbejder med sådan en rutine for oplæsning og højtlæsning i daginstitutionerne, jo mere får alle børn en mulighed for at finde ud af, hvad er det, jeg skal gøre her? Hvad skal jeg gøre, når hun tager en bog frem, for eksempel? Ja. Men nu var der to ting, kan man sige. Vi har talt, Helle Bylander har fortalt tidligere udsendelsen om, hvad skal vi kalde det læsetekniske. Når jeg har inviteret dig ind, så er det fordi, du er jo meget optaget af netop det der, hvad der sker med os, når vi får foræret sådan en oplevelse sammen der. Men... Så det handler ikke om det der med at følge linjen. Det er ikke det, der er det vigtigste, vil du sige? Det er det ikke kun. Jeg kan lige sige, det er rigtig fint, at hun følger linjen. Man kunne også gøre det, at man pegede på, hvem forfatteren var, eller at her var en forside, og her var en bagside. Det hører også med til kulturen for oplæsning. Men det, jeg også er meget optaget af, det er, hvordan kan historierne gøre børn til bedre lejere, for eksempel. Fordi vi snakker om at have et fælles referencerum. Og jo mere man kender de samme historier, for eksempel at alle kender Pippi Langstrømpe eller Emil fra Lønneberg eller Alfons Åberg, jo lettere er det også at hive elementer fra bøgerne ind i lejen. Men hvordan gør man dem til bedre lejere ved at sidde og læse? Det gør man ved at give dem så mange forskellige historier som overhovedet muligt. Og også være opmærksom på, hvad det er for en børnegruppe, man har. Fordi at der er mange ting, vi tror, der er selvfølger. At alle børn ved, hvad halvstens ABC er, for eksempel. Det gør alle børn ikke. Så man kan sige, når pædagogen her på filmen siger, at hun tager på biblioteket og ser, hvad børnene er optaget af og kigger på sin børnegruppe, så synes jeg, det er rigtig fint. Og det, jeg også synes, pædagoger kan gøre, det er at kigge på, hvad er vores materialeudvalg? Har vi både klassikerne, har vi nye børnelitteratur? Har vi ligesom et bredt udvalg af forskellige slags bøger, som børnene kan møde? For derved får de også flere elementer, kan man sige, at trække ind i deres leg. Sådan, så det både er mest med de blå øjne, og det også sådan nogle helt nye, anderledes ting, som i hvert fald jeg ikke kender. Ja, præcis, som mange forældre og pædagoger holder sig lidt fra, for vi vil gerne læse det op, vi kender, og vi er vant til, og vi er trygge ved. Men det er der vel heller ikke noget i vejen overhovedet for? Ikke. Overhovedet ikke. Men at man også tør at bevæge sig lidt ud i noget ny litteratur. Mm. Ja. Vi så det ikke i indslaget der, men jeg oplevede derude, at der lå nogle bøger om ude på landet. Og der var der så nogle børn, der lige tog hen og sagde, ej, se her. Mm. Altså, det var ikke noget, som pædagogerne havde lagt op til, i hvert fald ikke direkte. Så se her, det var ligesom ude på landet, ligesom da vi var ude på bondegården. Ja. Den kobling der, den er jo også spændende, synes jeg. Den er super fin, men i min bog, der arbejder jeg blandt andet med, at pædagogerne kan arbejde med et planlagt rum og med et spontant rum for læsning.
Og det planlagte rum er der, hvor pædagogen udvælger en særlig bog til sin børnegruppe, som hun gør her, og også viser, hvordan man kan følge læseretningen, for eksempel. Men vi ser også det spontane rum, hvor børnene selv kan gå hen og tage en bog og lægge sig ned på gulvet og kigge og snakke med hinanden om, hov, der er noget, der er genkendeligt fra mit univers. Og det, ja, det, børnene... faktisk, det ser vi jo faktisk, ja, også, at der er nogen, der er sådan en hylde, der er nogen, der er lidt tilgængelige, man ser forsiderne, ja, at de bliver sådan fristet af bøger, ja, helt rundt omkring sig. Ja, så jo flere bøger pædagogerne kan tilbyde, jo mere vil man også se børnene sætte sig og læse. Og det, som børnene, eller bøgerne så kan, det er det der med at trække tråde for noget, der sker i barnets liv. På godt og ondt, og her er det jo en dejlig bondegårdstur, men det kan også være nogle svære ting, der sker i barnets liv, som bøgerne kan give mulighed for at tale om og samtale om. Man sætter ord på det af en omvej, om jeg så må, ja, sige. Ja, præcis. Se, nu har du sådan en stor spændende stak med, og dem kan vi nok ikke nå at tale om alle sammen, men det er nogle nyere bøger. Ja. Kunne du ikke fortælle lidt om, hvorfor du lige har valgt, jo, sådan nogle der? Det kan jeg. Altså, jeg har blandt andet valgt bogen Lillefrø af Jakob Martin Strid, som er en af de store børnebogsforfattere lige i øjeblikket. Og det, som Lillefrø kan, det er, man kan sige, på en måde er Lillefrø en genfortælling af Emil fra Lønneberg, eller den trækker i hvert fald mange tråde tilbage til Emil fra Lønneberg, med en frø, der ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt og få skæld ud af de voksne hele tiden og gå hjemmefra. Og så for at afsløre slutningen her, så kommer forældrene og henter den, for de elsker den, præcis som den er, den her lille frø. Og der er rigtig, rigtig mange af børnene, som har prøvet at gå hjemmefra. Det gør man indimellem i børnehaven. Og der er også rigtig mange af dem, der har prøvet at få skæld ud af deres forældre, og ikke kan lade være med at være slemme. Så det, du siger, altså, det der med, at det er en god oplevelse i sig selv, så lægger du ligesom nogle sidegevinster på, kan, ja, jeg høre, og siger, ja, det er ind i børnenes egen hverdag. Præcis. Vi taler om, at det er en spejling af de livsvilkår og livssituationer, barnet er i. Og de, man kan sige, hvis vi kun læser alle de her bøger op, som handler om søde og rare og venlige ting, eller som måske ikke har sådan lidt problematisk indhold, så siger vi også, at de ting er ikke i barnets verden, men det er det jo. Der er store problemstillinger, som for eksempel at skulle blive storebror eller storesøster igen. Det kan være noget, der bekymrer rigtig mange. Det er der nogle børnebøger, der handler om. Eller, ja. Du har den der. Jeg har en anden en, ja, som hedder Manden, som troede på storken. Og den handler om en mand, som simpelthen ikke ved, hvor børnene kommer fra. Han kan ikke finde ud af, hvordan de kommer til verden. Og så tænker han, hvis jeg lægger sukkerknaller op i mit vindueskarm, så kommer der nok en stork med en baby. Men det gør der ikke. Til gengæld kommer der en meget sød nabodame og stiller sig til rådighed. Og han ender med at få et barn, selvom han ikke rigtig kan finde ud af, hvor det barn kommer fra. Og det, jeg synes, der er rigtig godt ved den her bog, det er, at barnet får lov til at være den kloge. Barnet kan sidde og grine af den her dumme voksne. Og tit vil vi rigtig gerne have, at barnet, når vi læser op for barnet, skal lære noget af den her historie. Men hvis vi gerne vil kalde på sproget, og barnet skal få lov til at være ovenpå, kan man sige, så er det måske meget godt at læse en bog om en dum voksen. Hvor det så er børnene, der er de kloge. Ja, lige præcis. Og det kan man få en rigtig god snak ud af. Ja. Caroline, ja. Sehested, tak skal du have. Velbekomme. Og på folkeskolen.dk, der kan du gå ind, og så kan du læse om de andre bøger, som ligger i stangen her, og få gode råd til, hvordan man kan læse op både i børnehaven og derhjemme.